Jamen, Tony er en, som at det hedder Morten, som ejer den. Rigtigt. Er kro og ejer Morten Nielsen, men det er også nordjysk for lidt af en lokal kendis. Jamen, Tony er med kniv og gaffelerværk. Der kan der kraft Peter Spark med Bis Bas på. Tony Bonde, jeg står lige bag ved dig. Han har ført for stjerner for sin foder, så det er ikke en åndssvag at sige, at han er en ægte stjer. Nå kok, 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 on kok. Puh, en hanhøn, Morten Nielsen, kom her. Føg for en skævfuld. Han er før blevet tildelt års kok. 1996. Bare spørg Morten, som sig kroer sig selv, så hjælper dame bare med at få noget stjernefoder ind i hende okay pæn hoved.